Velkommen til Madhuset i Molsværket. Vidste du godt, at man hver dag inden 6:30 kan bestille sandwich til afhentning her i Molsværket? Og at man om tirsdagen og onsdagen også kan bestille aftensmad. Det skal bestilles inden 6:30 om morgenen, og hvis du er i tvivl om, hvordan man gør, så se på videoen her. Når du skal bestille mad på Molsværket, så skal du i første omgang oprette dig som bruger på Kantla. Det gør du ved at scanne QR-koden eller klikke på linket, som vi har delt med jer. Jeg vælger at trykke på linket. Herefter skal du trykke ja korrekt til at du er forbundet til Molsværket. Så skal du indtaste din e-mail. Og her skal du indtaste dit navn. Så skal du vælge et kodeord på mindst 8 tegn. Nu er du inde på Kantla, hvor du kan bestille mad, og det første du skal gøre er, at du skal trykke op i højre hjørne, hvor du kan fylde penge på din konto. Jeg vælger at fylde 50 kroner på min konto, og så trykker jeg på indbetal. Her skal du indtaste dine kortoplysninger, og så er du klar til at bestille mad. Du skal være opmærksom på, hvilken dag du bestiller til. Det kan du se oppe i venstre hjørne. Jeg vælger at bestille en tun sandwich og trykker derfor på den, og så er der forskellige valgmuligheder, blandt andet at man kan vælge mellem lyst og mørkt brød. Jeg vælger mørkt brød, og så trykker jeg på tilføj til kogen. Når du er færdig med at bestille det mad, du skal have, så trykker du på kog, og så mangler du bare at trykke på bekræft, og så har du bestilt din mad.